Så et utroligt overskud fra Mikkels køkken, det her. Der er ro på, så at sige. Det er kultur. Lige præcis. Det var udnyt. Værsgo er der sagt for køkkenet, hvad siger Per Mandrup? Og Per giver tilladelse til, at tallerkenerne kommer afsted, så giv en stor hånd til Mikkel Laursen fra restaurant Martino i Aarhus. Og husk, hvis I går herover i Horestas stand herover, så vil I kunne se alle tallerkenerne, de skuetallerkener, som vores deltagere laver, blive lagt frem, lige så snart, at de har været ude bagved og blive taget et foto af dem. Vi går over til Morten Falk, som jeg har